Affaldssystemet, der hedder Individuel, er en udtræksplade, der giver dig frihed til at vælge, hvilke spande du vil bruge. På den her plade hænger der 3 spande. De kan tages af og sættes på igen. Det gøres med disse beslag, som du selv skruer på pladen i den højde, du ønsker. Udtrækspladen kommer helt ud til dig. Det kan man se her. Den kommer altså helt ud af skabet. Og det betyder, at uanset hvad du vælger at montere her, så kommer du aldrig til at skulle række langt ind i skabet efter det. Her er udtrækspladen monteret med 2 andre spande. Det er et utroligt smalt system, fordi det kun kræver 3 cm her i bredden. Sammen med den her meget smalle spand, der hedder København, som kun er 14, bliver det til sammen kun 17 cm i bredden. Husk, at hvis du monterer i den side, hvor lågen er hængslet, skal du bruge de her distanceskiver i fittingsposen og beregne 16 mm mere i bredden. Du kan så selv vælge, hvilke spande, der skal på din udtræksplade, og hvilken vej de skal vende. Herover har vi vores maxispande, vores luxspande, vores brikspande. Her har vi Eiko-spande og Københavnsspande. De kan monteres på 2 ledder. Det er en bred montering og en smal montering. Og de fleste af spandene kan vendes både den ene og den anden vej. Her ses 2 spande, den ene med en smal og den anden med en bred montering. Sådan kan man for eksempel gøre, hvis man skal have plads til noget rørføring længere inde i skabet. Man kan så slutte af med nogle små grønne Eiko-spande. Man kan selv vælge, hvor mange man skal bruge, og der er lige plads til opvaskebørsten og nogle opvasketaps for eksempel. Du kan endda kombinere individuel udtrækspladen med andre affaldssystemer for at få rigtig meget plads og fuld udnyttelse af dit skab. Se vores mange færdige løsninger, eller køb blot udtrækspladen, og vælg selv de spande, der passer til dig. De hedder spande med ophæng i webshoppen.